Hej og hjertelig velkommen til afsnit nummer 6. Vi skal i gang med det store drama i anden division. Vi har Helsingør og Jammerbugt her om lidt. Og vi har lige fået nye ungdomsspillere ind. Vi har fået en del. Jeg ved ikke, hvor mange af dem, der er noget ved, men vi har da i hvert fald en spiller, der hedder Pau Blichfeldt. 16 år. Midtbanespiller. Han ser ud til at kunne blive til et eller andet på et tidspunkt. Resten ser ikke lån ud, desværre. Men det er ikke sikkert, vi kommer til at få brug for dem i min tid her i klubben. Vi skal jo også videre på et tidspunkt, så det er ikke ungdomsudvikling, jeg har stor fokus på. Ikke her i Thisted i hvert fald. Thisted er vores første klub, og den skal vi sådan set bare hurtigt videre fra, for vi kan avancere lidt mere på et tidspunkt. Men det er klart, hvis vi rykker op i første division, så begynder det at blive lidt sjovt, jo. Og se, om vi kan klare os derop. Godt. Helsingør. Vi har Mads Wang tilbage. Desværre blev jeg afskadet sidste kamp, så vi har Mathias Andersen på venstre kant. Vi har Rasmus Ingemann inde på venstre bak. Der er blevet lavet lidt ændringer af forsvaret. Ellers så ser det mere eller mindre ens ud. Vi har nogle spillere, der er ved at være trætte nu. Så jeg er spændt på, om jeg er på kampen. Det kan blive en kamp, hvor vi er nødt til at spare spillere. Skåne spillere. Eller vi bare skal sætte fuld plus på, og så må vi håbe, det bliver bedre i næste par runder. Nå. Altså, hvad er det en god steam? Så må det ikke også, at vi kan fortsætte det her. Vi er heldigvis på hjemmebane. Med topopgøret mod Helsingør. Det kan godt kunne blive svært, det her. Men lad os nu se. Et mål, så er vi jo godt med. Vi kan få indhentet en del point på dem, hvis vi vinder i dag. Og det må jo være målet. Sådan der. Lopez, skyd. Ellegaard har ikke rigtig styr på den bold derinde. Kæren Stu Ellegaard, faktisk. Det bliver hættet væk. Madsen samler op. Nej, der blev begået straffe. Fjernsbo. Kom så, Vistisen. Den tager du. Det gjorde han sgu. Det var den der, mand. Vigtigt. Ja. Vi er lidt presset, men vi er med nu. Sådan der, Bæk Larsen. Spiller han tilbage. Spiller Nielsen med. Jeg blev ikke taget. Desværre. Og går ind på en lang kamp, det er jeg bange for. Wang, Lopez, skyder. Offside, desværre. Ja, det ser fornuftigt ud. Hvad så der? Kluder. Frispark. Ingemann. Nielsen. Bus Sørensen. Det blev ikke til så meget. Madsen. Olsen. Fjernsbo. Madsen. Ja, så små spillere derinde. Ingemann. Nej. Nå, han skyder den væk. Han skyder den væk. Det er altså også rimelig godt et hold. Jeg tænker. Det er ikke en nem modstander. Det er det ikke. Men sejr, det vil jeg bare have. Jeg vil have en sejr. Overligger. Det er utroligt, altså. Kom så. Nå, det sker ikke så meget. 0-0 er jo egentlig også fint nok, vi får point. Men vi kommer ikke tættere på dem.
Ja, meget mere, ja. Kom nu. Kom nu, kom nu. Bæk Larsen. Andersen. Ingemann. Ah, kom nu. Bust. Vang, saml op. Uff, blev ikke til mere. Olsen. Der er straffe. Godt, kom så. Han er brændt de andre gange. Det gør han ikke den her gang. Jeg skal pusse Samsen. Sådan der. Det er vigtigt, mand. Okay. Vi kommer tættere på dem. Det er godt nok. Olsen. Se så meget der. Åh nej, åh nej. Ja. Altså, kom nu. Det bliver en ene chance efter den anden i det her. Godt. Få den væk, få den væk, få den væk, få den væk. Kom væk der. Andersen. Lopez, så er det bare afsted, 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 afsted. Bus Sørensen, kom så. Vang. Ah, offside. Vang. Skyd. Og der er mange highlights i den her kamp her. Svend Andersen, Lopez, skyder. Der er for sejr på Fjernsbo. Åh, hvorfor står han også der? Står han inde på stregen og banker den ind. Jeg skal bare lade den være. Kom så, Lopez, skyd. Ja. Vang. Madsen. Olsen, kom så. Det kan endnu. Andersen, saml op. Hjørne. Hold da op, det er så lang tid der. Bare kan den kamp opstå nu. Bæk Larsen. Kom nu, Fjernsbo. Madsen. Andersen, Bæk Larsen. Andersen. Nyt highlight. Det var da utroligt, mand. Vang. Det var da ufatteligt, så det er jo en evighed, det her. Føles som evighed nu. Nå. Mathias Andersen skal ud. Lad jeg godt komme ind på venstre kant den her gang. Fjensbo ryger ud. Sætter Martin Søndergaard ind. Og vi tager Nicolaj Madsen ud og sætter Oliver Sørensen ind. Vi prøver. Så det lige hjælpe lidt her. Kom nu. Vi har ikke mange point fra dem nu. Vi har dem ikke mange point fra dem. Det er ganske fornuftigt. Men hvad helst ikke at tage på nogle kampe, det er jeg så ikke så sikker på. Måske har vi lige fået dem rystet lidt nu. Sørensen. Hold nu på bolden, hold nu på bolden. Olsen. Sørensen, kom nu for pokker. Der, lader gå. Det var tæt på.
Kom nu. Sådan der. Så er det bare afsted, afsted, afsted. Hjørnsbakke. Det er en hård kamp, det her. Ja, ja. Jesper Nielsen med Jørgensbank. Vang. Sådan. Vigtig sejr, mand. Vigtig sejr. Godt gået, mand. Godt gået. Jamen, det er perfekt. Perfekt. Nu er det jammenbugt i næste kamp. Vi er ret presset lige pt. I forhold til form. Vi er vildt alle spillere en dag. Og så må vi se, hvordan truppen har det lige om lidt her, når vi skal med Jammerbugt. Vi er nok lidt presset på det fysiske. Er vi favoritter? Det må vi næsten være. Ja, vi er faktisk ret store favoritter. Det er jo godt nok. Det er jo faktisk fint. Hvordan går det mod dem tidligere? Tabt og stå uafgjort. Vi har ikke en god, vi har ikke en god statistik mod dem. Okay. Nå, det må vi tage, når vi kommer der til. Men jeg er bugt om et øjeblik. Jeg håber på det bedste. Godt, vi er klar til næste kamp. Desværre blev Jammerbugt-kampen, den blev udskudt. Så vi skal først spille mod dem her om ja, et godt stykke tid endnu. Først i blandt de sidste kampe. Så vi må vente med Jammerbugt-kampen til et andet tidspunkt. Men sådan det. Så fik vi tid til at spare nogle spillere og fik dem til lige at blive friske. Så nu er vi klar med kampen mod Aarhus Fremad. Ja, det var fint nok. Så udskyder vi den lidt. Det betyder så, at vi er en kamp bagud i forhold til de andre. Jeg synes, at de vil fortsætte med at vente, desværre. Så vi er stadig bagud på den front. Vi skal snart have nederlag til Helsingør. Det vil være rart, så vi kan begynde at komme længere hen mod dem. Men vi tager en kamp mod Aarhus Fremad. Det er også, skulle også helst være en lettere kamp. Nu kan jeg se, at Helsingør skulle møde Jammerbugt. Den måtte Jammerbugt gerne lige vinde. Nu har de også fået lidt pause, ligesom vi har. Og håber jeg, de vinder. Håber de vinder, så vi lige kan få udbygget vores forspring lidt. Jeg ved ikke, om de vandt. Gjorde de det? Nej, det gjorde de ikke. Der tror jeg, det er uafgjort. Nå, det er der ikke nok at være. Det er også bedre end ingenting. Det er også bedre end, at vi kommer endnu længere bagud. Så nu kan vi faktisk indhente lidt, selvom vi er pt. To kampe bagud. Godt. Jeg ved ikke, hvor det er for sørgsmål, fordi det er sammen på midtbanen. Eller midterforsvaret. Jeg ved godt, at han er god, men altså, han er Jesper Nielsen. Han gør det altså også rigtig godt. Så vi tager Oliver Sørensen som indskifter her. Godt. Og så er vi klar. Lad os nu bare tæske hos fremad. Lad os give dem nogle voldsomme tæsk. Vi skal bare smadre os. Kom så. Godt. Vang. Indkast. Olsen til Madsen. Lagergaard. Vistisen.
Dust Sørensen, kom så. Andersen. Lagergaard. Kom så frem med den. Kommer der. Vang. Ej, du er tæt på. Rigtig tæt på. Kom så. Damsgaard. Lagergaard. Kom så, få den frem, få den frem. Buster Sørensen. Nielsen Olsen. Bang. Sådan der, Lopez. Fedt. Godt, kom så. Der jeg går. Læg den ind over. Tæt på vang. Vi kan stadig godt nå den første plads der. Vi skal have den. Vi skal simpelthen have den første plads der. Det er et must. Nu vil jeg have, jeg vil simpelthen have den nu. Vores første pokal. Det kunne være fedt at få den så hurtigt. Kom så. Andersen. Bugge. Lad jeg godt sammen op, det er godt. Fjernsbro. Vistisen. Ja, det er godt. Sådan der. Andersen. Der er ikke noget frispark af det eller andet, altså. Kom nu. Bang. Det er udmærket spillet. Udmærket spillet. Vi gør det fornuftigt. Det gør vi faktisk. Det er fint. Udmærket. Bæk Larsen. Kom så, kom så. Få den videre, få den videre. Tæt på. Nå. Hvad skal vi gøre her? Mathias Nielsen spiller ikke særlig godt. Har vi nogen, vi kan skifte ham ind med? Vi sætter Lagergaard op, og så Ingemann ind på venstre bak. Ja. Det bliver vel det, vi gør. Lige nu i hvert fald. Tager vi Bust Sørensen ud også. Så det var for Larsen. Nikolaj Bæk Larsen sætte Mads Stefansen ind. Prøv noget nyt. Det kan være, det bliver 19-0 sejr igen. Det er fint. Vi dominerer bare voldsomt meget. Vi skulle gerne vinde noget mere end det her, men det tager vi simpelthen, det tager vi bare med. Sådan det. Bækgaard. Ingemann. Godt taklet. Stefansen, Madsen. Godt, kom så, kom så. Madsen. Kunne være bedre, kom nu. Sørensen. Stefansen. Det går til vang. Skal skydes. Det er skudt, det er fint nok. Ja. Vi holder den endnu. Sådan der. Fjernsbro. 2-0. Den er sikker. Ingemann. Det er skidt, det er skidt, det er skidt. Få den væk. Sådan. 2-0. Vi fortsætter med at vinde. Det er fantastisk.
skal bare blive med. Så kan vi rykke op. Forhåbentlig. Meget snart. Ej, vi ånder dem lige i nakken. Hvis vi vinder Kammer i Jørgenburg, så er vi jo 3 point efter. At den er til at synge en sejr til os. Så er vi... Så bytter vi plads. Og vi måler man faktisk kun land. En. Et mål gå ind. Siden jeg fik ham til klubben. Det er altså ret godt, ham her. Nikolaj Vistesen. Et mål imod. 7 rent. Det er flot. Han gør det godt. Godt. Vi holder nu. Og så tænker vi tilbage hernede i slutningen af sæsonen. Og det bliver til Jammerburg-kampen. Det ved jeg ikke, at de falder også længere ned, jo. Eller om vi skal ned og se på en sæsonafslutning. Jeg regner også med, at jeg kører et godt stykke nu her, og så forhåbentlig får nogle flere sejre. Og så ses vi forhåbentlig til en sæsonafslutning, som betyder, at vi rykker op. Det håber jeg i hvert fald. Sats jer på. Tusind tak, fordi I så med. Kan det godt. Hej.